2, 1, go, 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 go! Hurt. It was at this moment that he knew. He fucked up. Ram! Det er en god flank, mand. Han var hurtig. Død mand! Nippel, eller? Sådan her i siden her. Okay. Død mand! Godt skudt for satan. 1 mod 1! Kampen over! Armbånd tog den! 1, go! 2 højre op! Ramt! Godt skud! Du fik mig lige i låret. Ja, du løb bare, og så fik der mig lige i låret. Godt skud. Fuck, jeg står samme sted som en teammate. Lad os komme derover, så vi ikke lige står vejen. Så vi ikke kan holde øje med kampen. Nej, du fik mig lige i låret. Jeg var lige så... I har en mand tilbage derovre. Kampen over! Skift side op! Are you alive? Okay. Cover me. I want to go to Sniper Tower. So if you can hold the next angle, look that way. They're not allowed to go behind us. Får du nakket nu? Vi dækker din ryg, så bare tag den god tid. Du kan også ligge der, hvis du vil. Der er et hul i midten, du kan ligge der ved. Okay, we need to cover out here if they, yeah. So we need to cover that side. I'm gonna hold with you. I'm gonna look. I look out, it's clear, one. Oh, sorry! Forward, next corner. Walk, I'm gonna come, go, highlight. One down there! One behind black wall. One behind black wall. If you can go to this side, would be perfect. 3, 2, 1, go! Hold. I go to your corner. Hold that angle. I'm going on around. Du kan beskyde lærer. If he lost the rock, paper... I can shoot you! You cannot back from the front! Så helt ærligt, jeg vidste ikke, du var med. Nå, jo, jeg er med.
Jeg skød dig der. Nå, okay. Det var mig, der skød dig der. Nej, med en eller anden derovre, så tænker jeg så, nå, du er nok død. Okay. Nej, det er fordi Bon, han sagde, at han havde købt en skydelærer og sponsoreret den til banen, så blev jeg nødt til at sige ja. Han er stadigvæk med ham, der skyder ham. NANI? Hit! Wow. One for me. I got you! I got you! Oh, I got you! Thank you. I got you! Huh? Hello, sir? Hello. Oh, you're using AAP? Yeah. Puff might be in the tower. He shot you once. If I were you, I would take revenge. But it could also be our friend. We had a friend that went to the sniper tower. Nikolaj går sikkert den vej her. Hello, motherfucker. Hit! Ouch! Hit! Ouch! That hurt, Charlie. Charlie. Hit. Jeg skal ikke klappe ind, Nej, jeg skal op herover, fordi jeg har kamera på jo. Så kan få nogle gode footage. I will look for you. I will find you. And I will kill you. You trying to play with me, boy? Jeg tror, at næste vil løbe tør for luft. Mads, vent. No! Det er vent. Han armbånd. Vent. Det er alle venner. De er alle sammen spawner. De er blevet skubbet tilbage. Pas på den side, de spawner. De kommer ind i midten. Jeg dækker her. Thank you. Okay, hvor blev den nakket hen? Skal vi clear igen? Okay, let's go. Hørt. Jeg dækker venstre. Hello. Kasper, pas på! Jeg dækker helt ned langs væggen. Ja. Jeg skal nok sige, at han kan flanke. Han flanker ikke. Nå, det er sgu da en friendly. Sorry, Kasper. Hit! Godt skud. Dødmand!
hold on.